langt fedtet hår. Du ved, hvor højt han tager. Rønden, der kommer rundt i hjemme. Hva? Rønden, der kommer rundt i hjemme. Okay.
on job as well, to get up there. Siden det har politiet hjemme. Litt sånn hvis de kommer hjem. Pinlig hvis vi besvinner. Jeg går bare filmen. Highest beer.
Got a plan.